Køge Kapel har siden februar 2025 været under renovering og udbygning. Står du ved lågen på Parkvej 1, er grunden med det tidligere kapel fra 1954 slet ikke til at kende. Går man via indkørslen og op til den gamle indgang, kan man rigtig danne sig et overblik over selve udvidelsen. I en byggeproces i denne størrelsesorden er der mange forskellige beslutninger, der skal tages. For eksempel hvilken fuge, der skal ligge i murstenene. Ved indgangen her er det vores samarbejdspartnere, f.eks. bedemændene, der har indgang til vores 2 fremtidige kølerum med dobbelt kapacitet i forhold til tidligere. Kigger man igennem det midlertidige vindue her, kan man i fremtiden se mandskabsbygningen og selve kapelsengen. I modsatte ende af den tidligere indgang kommer den nye indgang til kapelsalen til at være. Sidst men ikke mindst har vi også bevaret alle de træer, vi har haft mulighed for. Vi glæder os til 2026.